video! Hvis der er noget, vi er gode til i min familie, så er det ballondans. Bo er 5 år gammel. Hun skal holdes langt væk fra laservåben. Fair nok, god pointe. Høj, makker! Fredagstamtam den 6. januar kl. 19 på DRTV og DR1. Men ved hvad der sker om et øjeblik? Det er eventyrligt, bare kom og kig. Vi skal ud på show med Peter Pedal. Sej for Vendal er så fuld af skæg. Der sker altid noget, og hvis man er lidt fri, eventyr uden stop, så snart døren går op. Se Peter Pedal lige nu i Ramasjang på DRTV. 1, 2, 3. Nu er der Bølle på eventyr. Langt borte i dinosaurernes land har 4 en video! Hvis der er noget, vi er gode til i min familie, så er det ballondans. Bo er 5 år gammel. Hun skal holdes langt væk fra laservåben. Fair nok, god pointe. Høj, makker! Fredagstamtam den 6. januar kl. 19 på DRTV og DR1. 1, 2, 3. Nu er der Abestjernen. I den her by, der plejede alt at være super ordentligt. Der er ikke noget at se her. Der sker